Goddag derude, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Hvad griner du af? Ja, jeg skulle også til at bukke mig, men det behøver jeg ikke. Nej, det er lige din højde. Så skulle jeg også til. Så nej, jeg bliver bare stående. Jeg indstiller altid kameraet til Rasmus, fordi hvis jeg står op, så er mit hår ikke helt med. Så jeg er nødt til at stå hernede. Men i dag der har vi fået Juve Ronaldo på og Real Madrid Ronaldo på. Vi skal dyste lidt mod hinanden. Vi skal have den nye Ronaldo imod den gamle Ronaldo. Og se om den nye Ronaldo han stadig er lige så god som den gamle Ronaldo. Ja, vi får se. Og til ære for Ronaldo og det her flotte saksesparksmål han har lavet mod, faktisk mod Juventus, da han spiller for Real Madrid. Så kommer det til at handle lidt om saksespark i dag. Ja. Så du har nok en jeg skulle til at sige en lille fordel, men du har nok en stor fordel i dag. Jeg kan godt lide en lille udfordring, så jeg giver ikke op uden kamp. Nej. Jeg er blevet bedre til sakse, jeg er ikke den bedste endnu, men på en heldig dag, så kan det være, at jeg lige kan læse mig ind om, men det kan være, du har heldet med dig i dag. Jeg tænker, at vi tager i hvert fald to udfordringer med sakse, og hvis det nu går vildt dårligt for mig, så må jeg finde på et eller andet til sidst, hvor jeg har en chance for at vinde. Ja, det er hårdt. Men jeg kommer lidt på udebane i dag, men stadig lidt på hjemmebane. Du er i hvert fald meget på hjemmebane. Hvis I ikke har set Rasmus lave sakse før, så prøv lige at se det klip her. Nå, lad os komme i gang. Som sagt, til ære for Cristiano Ronaldo, så kommer det til at handle om saksespark i dag. Men det er det første. Der står vi egentlig bare her. Den ene går på mål. Den anden laver et saksespark, det vil sige, du bare jonglerer på den, står den op i luften. Og så bare spark mål. Hammer den i kassen. Ja, fem spark hver. Yes. Den, der scorer flest, vinder. Ja. Og jeg tænker, at da du er gæst, så får du lov til at starte. Ja, tak for det. Så går jeg på kassen. Real. Jeg tager dem alle. Ala Madrid. Ala Madrid. Sådan, mand. 1-0. God start. Den gik desværre ikke ind. Godt taget, Brian. Den kom hårdt lige på. Okay. Opa! Den sad lige op i Jakob, mand. Ja! Kom nu. Sådan, mand. Nå, det blev til tre mål for Rasmus. Virkelig godt gået. Det man så brændte, det var nogen, der ja, nærmest var tæt på at gå ind. Og det er vildt svært at stå derinde til målmanden, for han får altså virkelig fart på den. Så jeg tror desværre, det bliver rigtig svært for mig at vinde den her. Men hvis man ikke tror på sig selv, så vinder man heller ikke. Så jeg tror på mig selv, men her kommer mit første spark. Pis os. Hvis jeg skal have en chance for at vinde, så skal jeg score på den første. Ej, jeg kan selvfølgelig også score på den næste. Jeg skal bare score på resten, så har jeg en chance for at vinde. Så nu kommer spark nummer to. Kom nu. Nej! To ud af to brændt. Nu skal jeg score for de tre næste. Kom nu, mand! Kom nu! Sådan! Sådan, mand! 3-1. Der, jeg er på tavlen nu. Score på de to næste, så får jeg en uafgjort. Nu kommer skud nummer 4, og vi skal have en kasse. Kom nu! Sådan der! Åh, 2-3, 3-2. Skår jeg nu, Rasmus, så er det uafgjort. Ej. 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 Lort. Det var tæt på, synes jeg. Jeg synes faktisk, det var tæt på. Ja.
Men tæt på er ikke nok i den her sammenhæng. Nej. Du klarer den? Ja. Det har du bare regnet med, ikke? Første serie. Ja. Jeg var blevet skuffet, hvis jeg... Skal du sige nej, det er jeg ikke. Jeg var blevet skuffet, hvis jeg ikke har taget den. Kan du huske det mål, Ronaldo han lavede mod Juventus? Hvor han hopper op og laver sakse? Det kan jeg godt huske. Det har jeg heller ikke lavet så meget. Jeg har lavet lidt af det. Jeg har lavet mere, hvor jeg bare stod lige fra, ikke? Jeg har måske den lidt bedre timing. Det får vi se nu, ja. For bolden den kommer til at ryge ind heroverfra. Og så sparkes bolden her ind, og så skal den anden bare sakse til den igen. Første gang. Ja. Hvad tænker jeg med, at du har prøvet det lidt mere end jeg har? Måske meget mere end jeg har. Så tænker jeg, at du starter, så kan jeg måske lige se anden. Lige en lille ting ekstra, inden jeg går ud, det er, at det gælder egentlig bare om at ramme målet her. Men bolden skal være over stregen derinde. Det vil sige, at den må ikke ramme jorden inden at ryge ind. Den skal være over stregen, før den tæller. Den skal ryge direkte ind i nettet. Ja, så er der ikke nogen målmand på. Det gælder bare om at få den ind. For vi er kun to, så... Ja, vi skal også være søde ved hinanden, jo ikke? Fordi vi skal hjælpe hinanden her, jo. Ja, gode bolde med skal også ligge der. Ja. Vi gør sådan her, hvis afleveringen den ikke ligger, hvis den anden han sparker den dårligt med vilje, så tæller den ikke. Ja, ja. Så vi tager kun fem, hvor bolden ligger godt. Ja. Okay? Jo. Mand, lige over, mand. Den havde god power, men lige lidt ned, så havde den fandme været flot. Ja, mand. Den var god. Sådan, mand. Nu skal jeg bare have en mere, så Brian han ikke kan komme op på mig. Ikke godt nok. Man, sådan! What a goal! Kom bare ind, Brian. Så er det min tur. Går du bare derud? Jeg gider ikke snakke så meget. Jeg kommer på hårdt arbejde her. 3 igen. 3 så er jeg rigtig glad, men 4 så går jeg fuldstændig amok. Jeg skal nok lige være lidt mere varm, før der kommer nogle gode mål. Den røg i hvert fald langt over. Det kommer til at ske en gang imellem. Hvor er det vigtigt, mand. Så er han på tavlen. Et mål. Vi kan nå det nu. Jeg skulle måske lige have taget et par timer, inden jeg... gik ud og lavede den her udfordring. Den var ikke helt gennemtænkt. Så har jeg jo tabt. Men jeg har lige et spark. Rasmus, jeg tager lige det sidste. Ja. Ja. Ronaldo, han er altså stadig. Skulle lige pynte lidt på resultatet, men Rasmus han tager den altså igen. Jeg må hellere finde på et eller andet, hvor jeg har en chance for at vinde. Saxe, der kan jeg ikke slå ham. Vi må lave noget, hvor vi begge to har en chance. Ikke mere Saxe, Rasmus. Jeg gider ikke mere Saxe. Ud med dig. Lad os lave nogle tricks eller et eller andet. Ja, der taber jeg nok. Så skal vi videre, og nu skal vi videre til noget, hvor jeg har en chance for at vinde. Altså jeg må indrømme, inden videoen startede, så vidste jeg godt, at jeg ville nok tabe på Saxe. Men jeg giver aldrig op uden kamp, og hvis jeg var lidt heldig, så kunne det jo være, at jeg havde ramt den lidt bedre nogle gange. Du ramte måske... den godt nogle gange. Den røg bare lige over mål, ja. Ikke? Eller ved siden af. På en anden dag, så kunne det være, at jeg ville røge et, men jeg vidste godt, at Rasmus han ville være bedre. Men tror man på det nogle gange, så har man altså en lille chance for at vinde. Men ja, i dag det må jeg bare sige mig at besejre. Men nu skal vi lave noget, hvor jeg selvfølgelig har en chance for at vinde. Straffespark, det kan vi begge to finde ud af. Men der er en lille twist. Ja. Vi har 3 spark hver. Og inden hver spark, så går du hen til kameraet, og så siger du et tal mellem 1 og 3. Yes. Scorer du så må målmanden gå op, eller hvis du brænder også, så må målmanden gå op til kameraet, og hvis han så kan gætte det tal, du har valgt inden, så får målmanden altid pointe. Så det vil sige, hver runde, hver spark der er, så kan målmanden altid vinde pointe. Ja, så selvom du scorer, og du gætter det tal, jeg har sagt, så får du pointe. Ja, så får målmanden pointe. Men hvis du ikke gætter det, og jeg scorer, så får jeg pointe. Så får ham, der har sparket det. Ja. Så der er et lille twist, så du kan brænde alle 3, men alligevel vinde. Sten, saks, papir, hvem der får lov til at starte.
Ja. Okay, det var der. Det er første gang, jeg har vundet noget i dag, men ved du hvad, det tager jeg altså med. Jeg tænker, at jeg starter med at skyde, du går på mål. Okay. Og så får du lov til at gætte først. Og det der selvfølgelig er nu, det er, at Rasmus han gætter efter, jeg har sparket. Så det vil sige, nu kommer jeg til at sige et tal, og så skal Rasmus så gætte, hvilket tal jeg har sagt. Gætter han tallet, så får han pointet. Jeg tager nummer 1. Sådan der. Jeg er lige nede. Nå. Nå, så skal du have gæt, hvor du får point. You never know. Nummer 3. Ja. Du har nummer 1. Ah, scheisse. Jeg tager nummer 3. Nej, jeg vil ikke stå. Det er godt sparket. Ja. Jeg tror måske, vi kender hinanden for godt, ja, efterhånden, så det... Jeg vidste også, du ville sparke der. Fordi de var der altså også meget godt smadret på. Ja, men jeg tror, du har taget 1'eren eller 3'eren. Jeg tror ikke, du har taget 2'eren. Jeg tror, du har taget... Vi tager 3'eren. Er det rigtigt? Ja! 1-0 til Ronaldo Juve. Vi tager nummer 2. Prøv at ture. Hvad kan han have valgt? Det kan også godt være. Hvad kan han have valgt? Hvad kan han have valgt? Du må bare gå væk fra 3'eren nu. Jeg tror, du har taget 1'eren. Nej! Jo, mand. Så hvis jeg redder nu, eller hvis jeg gør det rigtigt nu, så vinder jeg. Det er ikke godt, det her. Jeg tager nummer 3. Jeg tror simpelthen, jeg har ikke taget 3'eren igen, det ville være for. Jo, du har taget 3'eren igen. Hvad er det? Er det et bud 3? Ja, 3. Er det rigtigt? Ja. Hvor er det vigtigt, det? Du skal ikke stå og kigge på min reaktion, og du skal bare sige et tag. Jeg har faktisk vundet. Så vandt jeg da i et eller andet i dag. Ja. Vi tager 2'eren. 2'eren igen. Nej, mand! Du kender mig ikke godt nok. Du har taget 1'eren. Nej, jeg tror ikke. Nå, du har sidste spark. Det kan også være lige meget. Jeg tager nummer 3 en gang til. Har du ikke? Ja, jeg tager 1'eren. Nej, 3. Nej, jeg så tænker på hovedet, at han tager 3'eren igen. Jeg sagde til Kæve, det kan være fuldstændig lige meget. Ja, jeg tager 3'eren igen. Jeg er bare glad for, at jeg har vundet et eller andet i dag. For i Saksbanken, der må jeg nok erkende, at der fik jeg en ordentlig røvfuld. Men det er sjovt at være... Altså, jeg er blevet bedre til det, siden vi startede med at møde hinanden. Fordi da vi startede med at møde hinanden, der kunne jeg slet ikke hoppe. Nej, ikke fordi ja, det er gået den her vej, ikke? Du er også lidt mere, når du kommer ind til dig, at man kan se på dig, du har bare fokus på bolden, og så flyver du bare ikke. Og vi andre, vi lige venter lige lidt. Kan vi nå den? Kan vi ikke nå den? Ja. Og så hopper vi ikke alligevel. Jeg har også prøvet det flere gange, og jeg har gjort den del, ikke? Hvor, kan man sige, der er du mere over i tricksdelen, hvor der er jeg også sådan lidt mere. Jo, men øvelse gør mest, ikke? Ja. Det er jo altid sjovt at udfordre sig selv lidt. Og ja, hvem ved om et år eller to, hvis vi bliver ved med at lave sådan nogle videoer, så skal det nok gå meget bedre. Ja. Men vi håber, I har kunne lide vores lille Ronaldo versus Ronaldo. Vi synes, det var sjovt at sætte de to op imod hinanden. Jeg har lige købt en Juventus-trøje, og jeg havde en Real Madrid-trøje liggende. Og så skulle vi se, om den nye Ronaldo han kunne klare den gamle Ronaldo. Og man kan det i virkeligheden, det ved jeg ikke. Men i Saxo Park, der var den gamle Ronaldo i hvert fald bedre end den nye. Men tusind tak, fordi I så med. Kunne I tænke jer at se meget mere til Rasmus, så kan I gå ind på Instagram, Rasmus Johansson, der kan I gå ind og følge ham. Så kan I selvfølgelig også abonnere på kanalen her og tilføje mig på de sociale medier. Og husk selvfølgelig også at give videoen et like, hvis I kunne lide den. Jeg slog mig også lidt i dag. Der er du ikke, du står der ikke sådan rigtigt. Altså, jeg vil sige, ikke så meget mere, men jeg gjorde meget i starten. Det gør man. Så hvis I skal ud og lave sakse, så pas lige lidt på. En god ting, hvis I skal begynde at øve jer på det. Brug faktisk nogle af de der albuebeskytter, man enten bruger til at stå på rulleskøjter eller et eller andet. Det er sgu en god ting, så du ikke får en stor hævet albue. Eller ligge en madras under. Det er to gode råd. På stranden? Ja. Så lander man også lidt blødt, ikke? Så det er nogle gode råd til, hvis I gerne vil lære. Det er bare svært at finde mål, ikke? Men så kan du hugge den ud i vandet, jo. Ja, så kan din far eller mor hente bolden. Ja. Eller hvem du nu ender til med, din kæreste. Din bror eller søster. Ja. Din fætter. Ja. Men tak fordi I så med. Vi ses bare næste gang.